Hej, jeg hedder Ann-Dorrit. Jeg er lektor på Center for Almen Medicin i København. Vi har en læsekreds om klassisk konsultationslitteratur. Det er Torsten Risør og mig, som inviterer. Og vi vælger teksterne ud fra, at det er nøglereferencer, som dukker op igen og igen, når man laver forskning på det her område. Vi har blandt andet læst The Doctor, His Patient and the Illness af Barlind. Vi har læst Doctors Talking to Patients af Bernard Long. Vi har læst Going to See the Doctor af Stimson og Webb. Vi har læst The Consultation af Pendleton med flere. Og så har vi læst Practical, som er udviklet af Larsen og Risør her fra Københavns Universitet. Jeg vil sige en lille smule om hver af de her tekster. Jeg har taget nogle få punkter ud. Barlind's The Doctor, His Patient and the Illness kom i 1957, og Barlind var både praktiserende læge og psykoanalytiker. Og et af hans store bidrag, det var, at han så på læge-patient-relationen som en terapeutisk relation. Der sker nogle af de samme ting i et langvarigt læge-patient-forhold, som der gør i et forhold mellem en psykoanalytiker og en analysant, blandt andet i form af overføring og modoverføring, og det gør, at der er et terapeutisk potentiale i læge-patient-forhold. Så satte han på dagsordenen, at lægen også er der som person i sådan en konsultation, som menneske og som følelsesvæsen. Han var fortaler for, at man huskede det psykiske, når man stillede diagnoser, at det fysiske og psykiske spiller sammen, og at man skal tænke på det, han kaldte hele diagnosen. I 1976 kom Bernard Longs Doctors Talking to Patient, hvor de beskriver almindelige faser i almindelige konsultationer i almen praksis. Og det var dem her, hvor det starter med at etablere en relation, og at lægen prøver at finde ud af, hvad årsagen er til, at patienten henvender sig, laver en anamnese og en objektiv undersøgelse, overvejer tilstanden, nogle gange sammen med patienten, og derefter tilrettelægger enten behandling eller yderligere undersøgelser, og så slutter konsultationen af. Og de her faser, de er beskrevet på grundlag af et stort materiale på 2000 konsultationer, og deres arbejde har fået en meget stor indflydelse og bliver citeret meget stadigvæk. Så kom Stimson og Webbs Going to See the Doctor i 1975, og de har interviewet patienter om deres forventninger, før de går til lægen, og har så også fulgt op med i, hvad der så sker i konsultationen. Og det er sådan et sociologisk perspektiv på mødet mellem læge og patient, og det har altså været med til at gøre, at der er kommet fokus på patientens forventninger. Generelt er der en del af det, vi kender fra konsultationslitteraturen, som kommer fra sociologi eller psykologi. Så i 1984 skriver Pendleton og kolleger om konsultationen i almen praksis, og har fokus på, at man skal huske det, der er gået forud for konsultationen, forestillinger, forventninger og bekymringer. Og det skal man, fordi man gerne vil nå frem til patientens egentlige bekymring eller concern. Man skal også interessere sig for det, fordi hvis man kender noget til de her
forestillinger og forventninger og bekymringer, så får man også noget at vide om patienternes forståelse af deres eget helbred. Og det kan give mulighed for at komme ind med noget sundhedspædagogisk. Pendleton peger også på, at på sammenhængen mellem det biologiske og det psykologiske og det sociale. Den biopsykosociale model er med i den her bog, og det er den, fordi de mener, der er grænser for, hvad man kan løse inden for en ren biomedicinsk ramme. Så kom Larsen og Research Practical i 1997, hvor de beskriver de her elementer i konsultationen, som er det, der er gået forud for konsultationen, som er patientens historie, igen etablering af relation, tale om forestillinger, frygt og forventninger, og så et resumé. Og i den her sammenhæng, der skal resuméet hjælpe til, at man får et fælles sprog for det, patienten har henvendt sig med. Så kommer der en fokuseret anamnese og en objektiv undersøgelse, etablering af fælles forståelse, og at man skrider fra forståelse til handling, inklusiv at man lægger planer. Her skal man også huske at lave sikkerhedsnet, og så kommer spørgsmålet, om man er klar til den næste patient. Og Merete Jørgensen har beskrevet i sin Ph.D.-afhandling, at det her nok er det, der ligger bag den måde, vi underviser i dag på Københavns Universitet i konsultationsproces, hvor vi taler om patientens del og lægens del og fællesdelen, som har vist sig at være pædagogisk set en god måde at formidle det her på. I læsekredsen har vi ud over at læse de her tekster og diskutere dem, jo også talt om, hvor det er, de stadigvæk er gangbare, og de kvaliteter, der er i dem, som stadigvæk er relevante. Men vi har også talt om, hvad der er sket siden de forskellige modeller blev udviklet. Og det handler jo blandt andet om, at kronisk sygdom er kommet til at fylde meget mere i befolkningen og i almen praksis. Det er risikofaktorer også. Og så har sundhed blevet noget, som er meget mere i medierne, og som folk interesserer sig for generelt. Der er kommet almindelig adgang til internettet, og også til AI. Der er nogle ting, der har ændret sig i patientrollen. I undervisningen gør vi det, at vi supplerer med noget undervisning i forhandling, når patienter stiller krav. Vi har også suppleret med håndtering af den viden, patienterne selv har fundet andre steder, blandt andet på sociale medier. Hvordan møder man det på en god måde i konsultationen? Og så har vi en konsultationsforskningsgruppe, som arbejder på, at vi får noget mere viden på nogle af de her områder.